I dag vil jeg vise jer kort og noget, bare hvor jeg bruger nogle kort. Så. Ja, det kan godt være, at jeg snakker på en sjov måde. Men det er bare så det jeg kan. Og hvis der er nogen, der spørger, hvorfor jeg kan det, skal jeg bare sige, fordi den kan. Ej, det var en falsk følelse at lave der. Okay. Nu vil jeg så vise jer, hvor dem her kort her, hvor der er på dem. Der er noget Magnus, noget Møben på et ja. Jeg har aldrig fattet, hvorfor der er to forskellige farver i kort, altså sort og rød. Rød er nok til mest til piger, der passer kortet. Der er ingen anden mere til. Nej, sort er nok mere til drengene. Jeg har lige bare sorteret kortene. Bare sådan godt, hvor hurtigt det overhovedet går med at finde de sorte kort. Jeg har fundet sådan en bunke sorte kort. Og jeg har tænkt, Joker, men så her, det var meget hurtigt. Jeg prøver at starte det, så jeg kan se, hvordan det ser ud, når man, hvor høj bunken er i forhold til hinanden. Det her det er en rød bunke. Der er så mange kort i. Og to joker. Sådan der. Okay. Og et sort kort. Sprøjter. Og hvad sker der nu? Den på. Så var bare på biblioteket på computeren, så nu bare. Fuck, man. Hvad sker der lige her? Altså, nu skal jeg på en video på biblioteket inde på computeren. Men sorte kortene og de røde kort. Der er cirka det samme. Shit, okay. Jamen, altså, godt og sne, det gjorde jo ikke. Altså, hvad? Okay. Så den her. Den her gjorde der ingen farver på. Slet ingen. Det er på. Jeg kan sgu hernede. Jeg kan sgu bare noget til jeg smider nok et ding med, hvordan jeg laver tricks. Det var alt, hvad jeg ville vise jer i dag.
为了嗨可不可以热手里面嗨呀？